Nå, børn, er der nogen, der ikke kan se? Er der nogen, der står og kigger ind i rumpen på en voksen? Fordi børn, så gør I sådan her, prikker dem på rumpen og siger, hey, den her koncert, det er for... Sådan. I har holdt det her børneområde rigtig fint. Så forældre, kig lige bagved jer, om der står nogle børn, der ikke kan se, og så få dem frem. Det plejer aldrig at være et problem her i Aalborg. Vi har altid problemer med det i København. Nå, men godt at se jer. Glæder jer. Det tror jeg sgu ikke, I gør. Glæder jer. Sådan. Ja, vi har et kæmpe langt program for jer, og der står en masse nye LGP'er herude bagved og glæder sig for vildt. Fordi at jeg har fortalt dem, at når vi skal til Aalborg, det er MGP-hovedstaden i Danmark. Fordi der er ikke nogen by, der har lavet flere MGP-artister og vindere end Aalborg. Og det skal I give jer selv et kæmpe bifald for. Og som I ved, så laver vi en konkurrence. Og hvis I er rigtig gode, så laver vi 2. Se, den her, den har jeg engang kunne passe. Det er mange år siden. Den og noget mere vil vi gerne forære den, der skal kåres til Aalborg eller Skråens allerstørste MGP-fan. Så vi tænder 2 hemmelige agenter ud imellem jer. De kommer til at gå under hele showet, og det er et langt show. Vi er færdige ved 9-tiden i aften. Og de 2 hemmelige agenter, de går og kigger på dem, der er bedst til at synge, og danse, og klappe, og have en fest. Og mødre kan ikke være med. Det er kun børn. Forstår I reglerne? Det gør I vist ikke. Vil I have lektier for til i morgen? Kan I sige MGP? Godt, publikum. Den første overraskelse, vi har, han står herude bagved, og han var faktisk finalist i MGP 2023. Så nu siger jeg til begge arme, de skal på arbejde op over hovedet, lave noget larm, fordi her kommer Frederik. Wow, der er mange. Frederik, vi er så glade for, at du er taget helt fra Sønderborg til Aalborg. Men vi ville så gerne have en ekstra stjerne med i dag, så jeg håber, du er klar på 1200 mennesker. Og lige forklare lidt om, hvorfor du er her, og hvad du søger, og så videre. Ja, jamen først vil jeg gerne sige tak for at være her. Virkelig glad. Og sådan, wow, der er mange. Ja, og den første sang, jeg gerne vil spille for jer, det er Preteen. Og jeg vil bare lige spørge, om er der nogen, der kender den? Ja, og jeg skal lige spørge, er der nogen, der kender den? Det var godt. Så kommer den her.